Burhan here. Hey, Sam. Sen har mistet tiden at vise sjæl ikke når jeg mister. Den kan sidste jeg vær hun må give mig en chance til og vise mig glæde ikke bare kan se vi har været den liste igen så mens jeg venter svar. Six keys on your list. Yeah.